Jeg fandme, om man ikke er her igen. Sidder du kraftedeme med garanteret spekuleres på? Hvad har Tony nu her nu, altså? Så kan man ikke sige, fjerde for alle. Fra 0 til 100 på meget easy vis. Andre ord, den er travlt. Den er meget. Vi får satan med andre. En forbander og en fornemmelse at smide krigslinger rundt om sådan en fart ned i klatter i isærvis. Han mere, Tony. Hvor fanden er det pludselig helvede han der det? Følg med 2 læderstål. En til sharkbajs, og så en til en skrigballon, der dårligt kan forstå en trus. Tony, holder nu. Tony smider en sølands med i handen. Han tager 4 i stuen, og kan løse igennem røven. Tony Bunde, I kan bare lige prøve. Tony, det er en søn og en skarp. Et par gule vandter i valgfri farve.